Hej alle sammen og velkommen tilbage til min ekstra kanal. Jeg vlogger simpelthen igen i dag, for jeg er her i dag. Og i hvert fald lidt solskinsvejr, men det blæser i hvert fald meget. Og lige det sted her jeg er, der er det i hvert fald læ. Og ja, så I må lige undskylde, hvis der kommer sådan noget vind en gang imellem. Det er simpelthen fordi det blæser så meget. Vi skal simpelthen på eventyr i dag, vi skal simpelthen over til de træer derovre. Så det skal nok blive godt, så I lige kan sove hernede. Jeg synes simpelthen lige træder ned. Kan det? Det kunne godt. Ja. Hygger I ellers? Det gør jeg i hvert fald. Jeg kan se, at jeg har ramt 54 subs på min, der hedder main channel, og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Så tak fordi I blev subs. Det betyder virkelig meget for mig. Så snart jeg er herovre. Så kan I se høstet totalt. Så her. Og der spiller derovre. Og en traktor derom bag. Så først så var det meningen af, at jeg ville gå ned i skoven, men det kunne jeg ikke komme til. Fordi de skulle se at så det kunne jeg så ikke komme til. Men det må jeg så lave i en anden vlog. Jeg er godt ned og filmer her i Thy, så jeg kan lave Thy bedre at kende. Så jeg der ikke bor i Thy, simpelthen på Mors og alt det der. Så går jeg lidt rundt ude på landet her, så jeg kan lære landet lidt bedre at kende. Kan I så se? Så er vi her simpelthen. De var derovre. Nu er vi her. Det er godt. Det er her. Ja. Jeg håber, fordi nogen spørger, at det var sådan nogle ørne og sådan noget der er på træerne. Så det kunne være lidt fedt, hvis vi kunne finde sådan en. Så nu går jeg bare her langs den her sti her, langs træerne, og hygger mig lidt. Vent, så ellers kan gå derhen. Så skal vi her. Wow. Der er sgu en pind. Så er vi herinde. Så som I kan se. I kan nok godt høre, hvis det blæser lidt. Det er fordi, der er tydeligt blæser. Og så heroppe på grunden havde vi også. Fordi vi bor tæt på vandet. Vi kan nærmest lidt som cykel til Orebøger. Så det er meget tæt på vandet. Jeg ser gerne end 16 km sådan noget. Det kan jeg sgu godt cykle. Jeg kan 100 p godt cykle. Man skal jo ikke komme på en kylling. Men ja, solen skinner her på morgenen af, jeg stod op klokken 9. Der var det helt overskud, men jeg ser i vejrudsigten. Her fra klokken 15 af, der skulle blive helt fuld sol, helt skydfrit. Og vinden skulle stige lidt af. Så der laver jeg også en vlog, når jeg kommer dertil. Jeg tror bare, vi slutter vloggen. Jeg tror bare, vi slutter videoen af her. Tusind tak, fordi I så med. Man kan huske at smide et like og subscribe for flere vlogs. Husk at subscribe til min gaming kanal og min main channel. Der er et link til den nede i beskrivelsen. Du må også gerne dislike videoen, så skriv ned i kommentaren. Og får du dislike videoen, så kan være, at jeg kan gøre det bedre til næste gang. Og ja, du må også skrive en lille dejlig kommentar. Det er altid dejligt. Og du må også gerne skrive, hvad der er, jeg skal filme i næste vlog, som jeg skal lave. Og så synes jeg bare, at vi skal have det godt. Så hej folkens.